Poul Erik, hvor mange år har du undervist på Handelsskolen i Kolding? Jeg har undervist her i 25 år. Hvilke andre fag underviser du i? Jeg underviser primært i virksomhedsøkonomi på A-niveau, og så underviser jeg i erhvervscase. Okay. Organisation, hvad er det for et fag? Organisation er fag. Hvis jeg sammenligner med virksomhedsøkonomien, som jeg også har, så er det jo to fag, der supplerer hinanden fantastisk godt. Man kan tage for eksempel eksemplet Lean, som vi arbejder med i virksomhedsøkonomi, som er sådan et forholdsvis operationelt fagområde med faste værktøjskasser og lignende. Der kan man jo sige, uden også at se på medarbejdervinklen og tænke organisation og tænke motivation, hvordan motiverer vi medarbejderne til at gå ind i sådan et projekt, hvordan fastholder vi deres engagement i sådan et projekt, så er sådan et lignende projekt, det vil jo falde til jorden ret hurtigt. Så de er virkelig en meget fin kombination. Kan du fortælle lidt om fagets kernestof, sådan som du fortolker det? Ja. Vi har jo i faget 6 målepinde, som vi har som kernestof. Først er organisationsteoretiske skoler. Det er jo egentlig et væsentligt område, fordi det er jo med til at give en baggrundsforståelse for, hvorfor virksomheder fungerer i dag, som de gør. Det er jo faktisk et produkt af en arv tilbage fra industrialiseringstid. Vi har de gamle organisationsteoretikere, vi har Weber, som stadigvæk findes i mange virksomheder. Vi har Fayols tanker, der stadigvæk også florerer, og selvfølgelig taler, som er aktuelt blandt andet omkring Lean. Og selvfølgelig er der også nyere teorier, som er vigtige også at vide noget om. I vores tid er der blandt andet også på grund af teknologien helt nye måder at organisere arbejde på. Det er selvfølgelig også interessant at få ind i et perspektiv. Målpind nummer 2 handler om design og organisationer. Og der drejer det sig om, at vi skal ind og diskutere og undersøge, hvordan en organisation mest hensigtsmæssigt kan struktureres. Det vil sige, at vi danner skelettet i organisationen, ser på, hvordan har vi hierarkiet, som sådan danner rammen for, hvordan man kan arbejde med virksomheden. Vi er selvfølgelig også nødt til, ud over hierarki og organisationsprincipper, at snakke arbejdsdelen. Så det er i hvert fald to væsentlige områder, når vi snakker design og organisationer. Men jeg mener også, at vi må ind og se på det mere personlige plan, individplanet, hvor vi skal ind og se på de enkelte medarbejdere, hvordan tilpasser vi jobs til de enkelte medarbejderes behov og så videre. Derudover så beskæftiger vi os dels med teamorganisering og teamledelse. Der slår det sammen med næste pind, som hedder projektorganisation og projektledelse. Hvis vi ser på teamdelen, så langt de fleste virksomheder beskæftiger sig i dag, eller arbejder i teams, kan vi sige. Det er langt over halvdelen af virksomheden, der større eller mindre grad anvender sig af teams i forbindelse med udførelse af deres arbejdsopgaver. Så derfor er det et interessant område. Og det jo drejer sig om, det er, at vi skal ind med eleverne og diskutere og undersøge, hvad forstår vi ved teambaserede organisationer, og hvordan kan man etablere nogle sådan, hvordan udvikler man sådan nogle teambaserede organisationer på en hensigtsmæssig måde. Og det drejer sig blandt andet også om, hvad er det for nogle ledelsesopgaver, der ligger, når man arbejder teambaseret, fordi det er nogle helt andre ledelsesopgaver end i en normal traditionel struktur. Så har vi en målpind, der hedder kompetenceudvikling. Og her drejer det sig om, at vi på forskellige vis får vendt kompetencebegrebet og finder ud af og diskutere, hvad er egentlig kompetence for noget? Hvorfor er det vigtigt at fokusere på kompetence? Det er jo et aktuelt eksempel også, fordi kompetence drejer sig også om konkurrenceevnen for en virksomhed. Så hvordan får vi udviklet kompetencen i en organisation? Det er ret væsentligt område. Så har vi som sidste målpind, der har vi trivsel, motivation og ledelse. Og der kan vi sige, det er jo sådan noget med essensen af, hvordan får vi medarbejderne til at trives og til at yde en indsats for denne her organisation, de er en del af. Og vi skal diskutere, hvad er god og hvad er dårlig ledelse, og hvad er ledelse i det hele taget.
Og der må vi sige, der skal vi også udbrede ledelsesbegrebet til os og for eksempel at omfatte selvledelse, som er måske den nyere måde at arbejde på, hvor flere og flere opgaver delegeres ud i organisationen, og dermed den enkelte medarbejder bliver i princippet sin egen leder. Ja. Hvordan vægter du de 6 målpinde? Jeg kan sige, at alle er jo væsentlige. Det er svært at sætte nogle procenter på. Det tror jeg ikke, jeg kan gøre, men jeg kan i hvert fald sige, at selve ledelsesaspektet med trivsel og motivation og ledelse, det opfatter jeg som noget af det vigtigste. Og dermed så er det nok også det stof, vi skal bruge mest tid på at udfolde sammen med eleverne. Og mindst tid nok på de mere organisationsteoretiske skoler, men de er væsentlige stadigvæk som en indgang til at kunne forstå, hvordan organisationer fungerer i dag. Ellers tror jeg, at det sådan er nogenlunde ligeligt fordelt eller ligeligt vægtet. Det fremgår af flere af målpindene, at eleverne skal kunne diskutere og vurdere. Hvad ligger du i de to ord? Diskutere. Ja, hvis man går ind og kigger i en ordbog, så handler det jo noget om, at man skal drøfte nogle ting. Man skal veje en sag som forskellige muligheder op mod hinanden. Og derfor handler det jo om i faget her, at eleverne de skal kunne argumentere i forbindelse med de emneområder, vi beskæftiger os med. Så de skal kunne argumentere for og imod noget, og de skal kunne argumentere om nogle fordele og nogle ulemper ved en eller anden situation, vi har fokus på. På den ene side sådan, på den anden side sådan. Så noget med at se en sag fra flere sider, det er jo sundt som alle omstændigheder. Så det kan være noget med, at man måske diskuterer fordele eller ulemper ved en anden bestemt ledelsesstil. Det vurderer. Ja, der kan vi så igen, hvis vi går til ordbogen, sige, det har noget med, at man foretager en anden faglig bedømmelse af et eller andet forhold og en tilstand eller lignende. Så det handler her om noget, med, man kunne måske sige, hvis vi skal ind og vurdere en bestemt ledelsesstil, og er den egne i en given situation. Der kommer vurderingen ind. Og der kan man sige, diskussion, hvis jeg vender tilbage til diskussionen, så er det jo meget vigtigt i forbindelse med vores undervisning, fordi det kan jo give en god debat i klassen, og dermed øget elevaktivitet og elevengagement. Det fremgår af læreplanen, at vi skal anvende supplerende stof. Ja. Hvordan inddrager du supplerende stof i din undervisning? Man kan sige, at supplerende stof det er jo i stor omfang en uddybning af de emner, vi i forvejen beskæftiger os med. Så det handler om, det er på en eller anden måde at få aktualitet ind i vores undervisning. Og det kan vi jo gøre ved hjælp af diverse artikler fra aviser og fagtidsskrifter. Og noget, der er meget oplagt her, er også at anvendes af videoer, som belyser nogle aktuelle problemstillinger. Så noget af det, jeg bruger, det er for eksempel ASB-cast, Handelshøjskolens broadcast, hvor der ligger mange gode indslag, der kan bruges i organisationsfaget. Der er så noget som YouTube. Hvis man er kritisk over for det materiale, der ligger der, så kan der også findes noget. For eksempel omkring motivation har vi været inde og bruge materiale fra YouTube. Der er noget med pengemagasiner, udsendelser, som kan bruges. Der har været for eksempel om kommunikation, personlighedstest osv. Mange gode ting, der kan bruges i at supplere undervisningen med. Og selvfølgelig er der en masse hjemmesider, der er relevante i den her sammenhæng også. Der er ledernes hjemmeside. Der er lederweb, som er mere inden for den offentlige sektor. Og der er en hjemmeside, der hedder kommunikationsudvikling.dk. Det er nok primært dem, som jeg har i spil. Men samtidig så synes jeg, det er vigtigt også at uddybe ved at gå tilbage til noget primærlitteratur. Ikke det tunge stof, men for eksempel har jeg anvendt især på det seneste en artikel fra Harvard Business Review, skrevet af Hertzberg omkring tofaktorteorien, hvor man med hans egne ord jo kan se, hvad det egentlig er, han argumenterer for, når han snakker hygiejnefaktorer og motivationsfaktorer. Det var hårdt stof for eleverne, fordi det var på amerikansk, men de var dygtige, de klarede det, og jeg synes, vi fik et godt forløb ud af det.
Hvordan er en typisk time i organisationen bygget op? Man kan sige, at en traditionel måde at opbygge en lektion på, det kunne jo være en skabelon, der siger, at vi gennemgår lektier, opgaver fra sidst, vi gennemgår noget nyt stof, vi laver nogle øvelser, nogle opgaver i stoffet, og vi giver nogle lektier for til næste gang. Så det er sådan den traditionelle måde at gøre det på. Men det gør vi kun i et fortal af de lektioner, vi kører i organisationen. Fordi fag, det er et forholdsvis levende fag, forstået på den måde, at i hver time, der er der noget, som gør den her lektion, den time, anderledes end de foregående lektioner. Det er vidt forskellige emner, vi tager op, og derfor så må vi arbejde forskelligt med dem. Der vil være stor forskel på, om vi arbejder med virksomhedsstrukturer, eller vi snakker trivsel og motivation. Så derfor må vi nødvendigvis gøre det for meget forskelligt. Men selvfølgelig så gennemgår vi nye lektier, og vi arbejder med opgaver, men det afhænger så meget af det stof, vi er konkret inde i. Så man kan sige, der er nogle konkrete emner, hvor vi kan køre det forholdsvis skematisk, men hvis vi går ind, sådan mere, ind på den mere psykologiske plan måske, så må vi arbejde anderledes, fordi så bliver det sådan en mere udforskende arbejdsform, hvor eleverne selv, de skal selv forholde sig til det stof, vi nu arbejder med. De skal selv sætte ord på. Og hvis jeg tager et eksempel, så kan man sige, at vi jo ikke arbejder med intelligens og personlighed ved, at vi læser i bogen, og så løser vi nogle opgaver for bogen. Der er vi nødt til at bede eleverne om at søge noget information omkring disse her emner. De må selv ind og for eksempel at tage nogle intelligenstests eller nogle personlighedstests, og så må de jo i den sammenhæng reflektere over, hvad er det, de tests egentlig giver dem. Kan vi fæste lid til dem? Hvad er deres fordele, og hvad er ulemper ved dem? Så derfor kan vi sige, det er meget situationsbestemt, hvordan den enkelte time forløber. Jeg ved, du anvender cases i din undervisning. Hvad er en god case efter din mening? Jamen, en god case, den giver mulighed for, at man kan gå ind og diskutere, og man kan gå ind og vurdere på en række forhold, som vi talte om, da vi snakkede diskussion, og vi snakkede omkring vurdering før. Ikke? Så det skal absolut være nogle ting, som casen lægger op til. Jeg mener, at det skal være en forholdsvis åben case. Lukkede caser med faste givende løsninger, de er ikke særlig anvendelige fag her. De kan være fine i andre fag, men ikke lige på det her område. Og jeg mener, især hvis vi snakker individ- og gruppeniveau, så kan casearbejde være rigtig godt. Man kan få diskussionerne i gang, og eleverne de kan også få deres personlige meninger, deres personlige opfattelser, som de måtte have, selvfølgelig fagligt funderet, kan de få med omkring diskussion af de her ting. Mine elever de har alle psykologi på C-niveau, og det gør selvfølgelig, at de har, inden vi starter på organisationen, en faglig ballast, som gør, at de lettere kan arbejde med de her ting. Men selvfølgelig også, så kan man også arbejde med case inden for andre områder. Det er ganske givet, men det er en anden form for case. Så. Du tilrettelægger din undervisning med et længerevarende forløb. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Jeg har brugt gennem årene forskellige forløb, men jeg vil sige, typisk så har det måske drejet sig om virksomhedsbesøg, og de er jo typisk tilrettelagt på en sådan måde, at vi først bruger tid på klassen, på eleverne forbereder sig på besøg. De søger information omkring pågældende organisation eller virksomhed. De får formuleret en række spørgsmål, som de synes er relevant at få stillet i forbindelse med besøget. Så det er sådan set den indledende fase, vi har der. Derefter så har vi selve forløbet, der bliver afviklet, hvor de så dels får en masse viden om virksomheden og får stillet de spørgsmål, de måtte have. Og så er der endelig en opsamling bagefter, hvor tingene skal nedfældes. Og det bliver jo typisk i form af en eller anden form for skrift, der bliver lavet. Så det er det typiske, men sidste år, der valgte vi en lidt anden model, fordi der koncentrerede vi os om nyere ledelsesteorier, og var så heldige, at Sten Hillebrand var i byen og holdt en forelæsning i et af vores
oplysningsforbund. Og der havde hele klassen med, og vi forberedte selvfølgelig forløbet ved, at vi læste en række artikler og blogs af Sten Hillebrandt, og selvfølgelig overværede foredraget, og så fulgte vi op på det ved, at vi ligesom lukkede det ved, at vi brugte nogle lektioner på at få samlingen på, hvad vi nu har fået af ny viden. Så det er vidt forskelligt, som, hvordan vi gør det. Hvis du her til sidst skal nævne nogle kritiske succesfaktorer for undervisning i organisationen, hvad vil det så være? Jeg tror, jeg nøjes med at nævne én kritisk succesfaktor. Den vigtigste for mig at se i hvert fald, det er engagement. Det, at eleverne oplever et engagement i faget, det synes jeg er det væsentligste. Og det, at de engagerer sig i undervisningen, er så vigtigt her for tilegnelsen af stoffet. Så jeg tror, at elevaktivitet det er simpelthen det vigtigste succesfaktor for at få undervisningen til at fungere og til, at eleverne opfatter det som meningsfyldt at beskæftige sig med fagets emner. Så det, at de opfatter det som interessant, det må ikke forveksles med, at det er sjovt, fordi det er det ikke. Det er ikke nødvendigvis det samme. Det må gerne være sjovt også, men det skal ikke for enhver pris være sjovt. Det handler om, at de skal få en bedre selvforståelse, og de skal få mulighed for at få nogle aha-oplevelser, også ud fra det, de i øvrigt ved fra måske beslægtede fag. Du skal have mange tak for snakken. Okay.